Hvor lang tid tager det at blive klar til at undervise eller give en præsentation? Ja, med iWall er du klar på 2 minutter. iWall er en alt-i-en-boks-løsning, som gør dig i stand til at præsentere, gå på nettet, vise film, brainstorme, undervise, sælge og meget, meget mere. På iWall kan du gøre alt, hvad du normalt gør på en PC, men du kan også bruge den som en tavle. iWall Software giver en helt ny tilgang til det at interagere med PC'ens indhold. Ved at tilføje noter og interagere med din præsentation på den virtuelle tavle, involverer du tilhørerne og fanger deres opmærksomhed. Du kommer klart igennem med dit budskab til dit publikum og kan let inddrage dem og notere deres input direkte i din præsentation. Og bagefter kan tegninger og noter gemmes og mailes til deltagerne. Modsat andre løsninger med interaktive tavler er iWall 100% mobil. Du kan tage den med overalt, og du kan bruge den virtuelle tavle, bare der er en stikkontakt og en væg. Med iWall er du sikker på, at du kan afvikle din præsentation, for du har alle de nødvendige værktøjer i tasken. Løsningen betyder, at du ikke længere skal bekymre dig om, hvilket udstyr der er tilgængeligt i præsentationslokalet. iWall er også personlig. Det betyder, at du kan forberede din undervisning eller møder derhjemme eller på kontoret. Så er alt klar, når du skal præsentere. iWall giver en god fornemmelse i maven før en præsentation, fordi du anvender dit eget udstyr og ved, hvordan det fungerer. Og hvad er så prisen på en iWall? Ja, du kan nemt finde løsninger, der koster det dobbelte. Men der er jo ingen grund til at betale for meget. Længere end den her film tager det ikke at starte en iWall op. Efter 2 minutter er du klar til at bruge iWall, som giver dig helt unikke muligheder for at tilføje og understrege, mens du underviser eller præsenterer. Med iWall kan du nyde alle fordelene ved en personlig, mobil og virtuel interaktiv tavle til en helt fantastisk pris.